applaus til ham. De to brødre, de forberedte sig nu i 8 dage. Det var den længste tid, de havde til det, men det var også nok. For de havde forkundskaber, og de er nyttige. Jeg får kongedatteren. Nej. Skraldevivlen kommer nu. 1, 2, cha-cha-cha. Den var god. Skal vi lige tage? Okay, super. Men jeg havde jo lovet, at kl. 14, så ville solen den skinne. Og I kan bare kigge ud af og nu stiller jeg mig lidt her, så dem, der også er ude på den, både kan se og høre rigtig godt på det. Jamen så er der faktisk en sandsynlighed for, at lillebror eller lillesøster også kan bruge det her yndlingslegetøj, eller den her yndlingsbog, eller vores yndlingsnatur, vores yndlingsklode, eller vores yndlingsvejr. Og deri, der ligger det her bæredygtighed selvfølgelig. Og det vi kan se blandt andet med vejret, og derfor er det også vigtigt at sætte fokus på det, helt ude i, hvad skal man sige, hjørnerne af smukke Danmark. Men vi kan jo se, at tingene har ændret sig. Altså, jeg kan jo bare spørge jer herinde, og selvom jeg kan se, at vi skal ikke så mange år tilbage, før I var unge, men alligevel, altså, hvor mange af jer synes for eksempel, at vores vintervejr har ændret sig? Vi må gerne række hånden op, hvis I synes det. Jeg tror, vi alle sammen, vi ved jo også altid, at det er vigtigt at sige, jeg flyver, og jeg spiser kød. Fordi når man snakker bæredygtighed, når man snakker klima, så handler det jo ikke om, at vi skal være dumme og lave nogle regler, bare for, hvad skal man sige, at redde kloden. Jo, det skal vi, men vi kan lige så godt gøre det på en smart måde. Så i det her, der hedder bæredygtighed, der er også nogle gange, vi kommer til at snakke om grøn omstilling, og jeg plejer at kalde det for smart omstilling, fordi hvis vi gerne vil omstille os, så skal vi gøre det på en, vi måske kunne få 1 million elbiler på 8 år, af hvordan vi genbruger vores affald, hvordan vi affaldssorterer. En gang imellem, når jeg går ned på 4. sal, så ryger det samme, altså i den samme, men det siger jeg bare ikke til min kone. Men de fleste... Ja, og det var egentlig en god tale, du holdt her. Jeg var ellers en skuffe over dig, da du kom, og du stod ned herude. Men det har været bedre sig en del. Jeg tror jo, det er de her vejrprofeter, der sørger for vejr. Jeg plejer at sige, det er i hvert fald ikke Brønderslev Kommune, men nu er jeg lige ved gerne vil tage jer med. Vi har lagt os i selen for at få noget til at ske, men vi har jo fondsmidler med. Og jeg kan hilse at sige, at der er mange krav, der skal i orden. Nu der lige laver tech-konkurrence, og en gang til 1. januar, så åbner vi også. Men indtil nu har vi faktisk fået tingene stillet fuldstændig rigtigt an med at få 7.000 kvadratmeter sammen med vores museum, og vi kan have kulturskole med, vi kan have aktiviteter, vi kan få en by, der ser rigtig godt ud, og hvor der er rigtig gode aktiviteter, og hvor det er rigtig godt at bo, ikke at by. Og bo. Og bare lige husk, vi laver... Det var ikke sige... Ja, Belle. Jeg skal stå på den anden side. Du står derovre. Ja, det tror jeg, det er dårligt. Du står derovre. Du ved, at skal jeg Belle, og så skal de gå ud. Så. Er vi klar? Og så skal vi 1, 2, 3. Vi er klar på åbent. Nu. Bæredygtighedsfestivalen 2025 er åbent. Hej med jer. Og velkommen til Vildmorsmuseet, og velkommen til Bæredygtighedsfestivalen her i Brønderslev. Det er det andet år i træk, at vi har en masse foredrag herinde på museet. Og når jeg siger museet, så ved de fleste af jer jo godt, at det ikke er et rigtigt museum endnu med udstillinger. Det her det er jo det eneste lokale, hvor vi sådan har gæster inde. Vi er jo i gang med det her kæmpe store byggeri, det her store kulturhusbyggeri, hvor vi er godt i gang. Og går lige foran nu, før vi kan åbne for et egentligt museum med udstillinger. Og indtil der, så lige om lidt, så vil jeg lige byde velkommen til Peter Tante, som på det tid var over at åbne festivalen sammen med vores kære borgmester over i den runde pavillon. Ja, nej, der er god lyd her. Måske er det for meget eller for lidt? Nej, det er fint. Jeg synes bare mig, der får det lige i nakken her. Nå,
Men jamen tak fordi at jeg måtte komme, og tak fordi at I er kommet. Med en østeuropæisk baggrund, min far han er fra Bulgarien, så er det fornemt at have sådan et rødt skrivebord heroppe, og jeg har åbenbart også, jeg har fået en klokke, når jeg skal samle undersorterne, eller hvad det nu er. Fantastisk. Men jeg er glad for, at jeg kan få lov at komme og tale og fortælle om klima. Der var måske også nogle af jer, der hørte, da vi snakkede bæredygtighed derovre og så videre. Og jeg kan faktisk godt nogle gange selv have det lidt sådan, at nogle gange, det er lige før jeg selv får det, når jeg siger klima, at det næsten også, altså jeg skal ikke lyde forkert, men det er lige før jeg har hørt det for mange gange. Nu er det jo ikke fordi det hele skal handle om, hvad vi snakkede om derovre, men der spurgte jeg jo også der, hvor mange af jer synes egentlig, at klimaet allerede har ændret sig. Specielt vintervejret. Vi kan lige tage det en gang. Så hvor mange her synes, at vinteren, ja især vinteren i Danmark har ændret sig? Yes. Der findes jo ikke snevejrsdage mere. Der findes næsten ikke frost mere. Når vi kigger på data, udover at vi kan se, at han var super tålmodig, han sidder der nu, og stenene ligger der også endnu, og så videre, jamen så er gletsjeren den er væk. Altså i hvert fald et tegn på, at i den der dag, der er det blevet varmere. Og det ser vi altså rigtig, rigtig mange steder. Gletsjerne forsvinder, indlandsisen den bliver mindre. God formiddag alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen. Så er vi glade for, at vi får Nøjrød Nord, der investerer omkring 220 millioner ude i det gamle sygehus. Og vi er glade for, at vi har fået Mads Duedal til at komme og holde et indlæg omkring de der ting. Så jeg tror, jeg vil give ordet til Mads. Velkommen til dig, Mads. Tak skal jeg for invitationen til at komme her i dag. Og jeg vil også bare sige til efterfølgende, der er jo stillet nogle rigtig flotte plancher op af det projekt, som jeg også vil prøve at sige lidt om her løbende. Der bliver også sagt noget om mange andre ting, det vil jeg komme tilbage til. Men når man står her, så kan man ikke andet end bare lige blive lidt betaget af alle de mange ting, der sker i Brønderslev på kort tid. Museum, nyt museum, kulturhus, kunne jeg forstå det også på vej, og hele neurorehabiliteringsenheden, hvor vi bygger nyt og bygger bæredygtigt, for næsten 250 milliarder kroner bare fra regionens side. Så det er jo nogle ret store ting, der sker. Og så indvidet ny plads. Den er så fået indvidet, kan jeg også forstå, som man den første bilist, der har prøvet at køre hen over den. Jeg er ked af det, men min GPS den viste mig forkert vej, så jeg kørte lige hen over lejligheden. Så der kom en vel med en ældre herre, så til mig, det går, så kan jeg rundt og spille bare det går, så kommer den kører over lejligheden. Så nu er jeg været den første, det skulle være en opfordring til byrådet, at stille et eller andet putter, eller et skilt op, så jeg gør det. Det vi arbejder med, når vi kommer til rendyrket bæredygtighed i danske regioner på landsplan. Det var det første, at vi har nogle 2030-mål, vi skal leve op til. Vi skal ligesom resten af Danmark nedbringe vores CO2-forbrug. Det var det, jeg sagde før. Vi er en stor udleder. Lykkes vi ikke, så kan Danmark ikke nå sine mål. Så vi har lavet et initiativ, der hedder Grønne Hospitaler. Det er ikke fordi, vi skal til at male vores sygehus i en ny farve, men det er fordi meget af det energiforbrug, vi har i sundhedsvæsenet, det er, hvor vi den første time på at tage tilløb. Den første halv time, nu kommer vi til det. Neurorehabilitering. Først så vil jeg sige, neurorehabilitering er jo en super vigtig indsats i det danske sundhedsvæsen. Nogle af jer har måske haft pårørende og selv været igennem og skulle have et forløb. Men det er jo, hvis man får det, man på moderne dansk kalder et stroke. Eller det man i gamle dage for eksempel sagde eksempelvis et hjertetilfælde. Hvis du skal ind og have noget genoptræning, hvis der har været et stroke, der har sat sig heroppe i hovedet, det kunne være blodprop i hjernen eller andet, så bliver man nødt til at få genoptræning, og det skal man have på rigtig højt niveau. Det kan man ikke bare klare ud på sin familielæge eller andre steder, det kan man klare steder, hvor der er specialiseret personale. De her røde vingetegn, det er nogle, vi viderefører fra det gamle. Det er materialer, vi finder, som vi simpelthen tager af en for en og putter ind på det nye byggeri. Så det er det, jeg sagde, at man kan tænke for et nyt liv. Altså, der er jo ingen grund til at pille tag ned, der kan holde 100 år mere, hvis det kan det, eller 30 år mere, hvad det kan. Bare for at købe noget nyt, hvis man kan flytte det. Det betyder så også op, så der er åben himmel, fordi så bliver det da endnu dårligere, end det er i dag. Tanken er, at det her det bliver bygget, og så bliver det her dækket til. Kan I høre? Nå, jamen, det er ikke fordi, at det vil sige så meget, så men jeg vil egentlig sige, at du har været godt igennem, Mads, og alt det bæredygtige, det synes jeg, du kom rigtig godt omkring. Biodiversitet, genanvendelse, genbrug og altså hele bæredygtighedstankegangen, vi har fyldt rigtig meget i hele processen. Og det er egentlig sådan, synes der vil være at tilføje, fordi vi er i Brønderslev. Det er også den her lidt lokalpatriotiske del af det er rigtigt, som Mads han sagde, så har man været i base i Schweiz,
for at se på det, som man hidtil har kaldt referencebyggeri inden for hele neurorehabilitering. Jamen så tror jeg bare, jeg vil sige mange tak. Det var en fornøjelse. Jeg har heller ikke